Så er vi den bare. Hvor er han sengen på Står her, han står her. Hvor? Har han røget støv? Jamen, Hvor virkelig. ligger det derinde? Sker der? Kører du ikke noget? Der er ikke noget at sige her. Og så videre. Den er... Er Køge blevet filmet? Den er lidt i 11. Køg for helvede, der vågner op! De gamle røver! Køge, du skal lige få den pilsner. Nede i posen. Ja, det er helvede til. Okay, det var... Ej, Køge, du skal lige få en pilsen. Okay. Ej, helt ærligt. Okay, hvad er der gået igennem? Jeg skal pisse. Kan man pisse i en håndvask? Ja, det kan man helt sikkert. Ja, jeg vil have håndvask nummer 4. Ja, men jeg vil det her. Skal jeg ikke fucking lidt? Anders for helvede, læg nu det lort på. Hvad skal vi gøre, om vi gør sådan her? Ja, bare hallo, mand. Han skal selv have lov til det, mand. Hvorfor lige på vej? Hallo mand, der er bare på gulvet. Bare på gulvet. Hvad skal der ske? Hvad har han lavet, mand? I den seng? Prøv lige at se der. Spiller pik. Hul over det Han har hele. så haft en hisset lady med hjem, altså. Det øre, det falder af. Ja, der røg det. Det er tungt af helvede. Ja, den er rigtig gusten, den er. Hvor er det knap. Så han får et rigtig chok. Okay. Jeg skal lige have noget at gå åbne den her pilsen med. Ja, det skal du ikke vise Birkerød, fordi han går helt koldt Ja, til at meget. Vi giver nogle bevis her. Lund er med her. Lad os gøre åbne den med sådan her. Okay. Han har drukket bare før sådan den. Ja, han gjorde sådan, at man skal have sådan en grisehoved. Jeg har allerede gjort det. Ja. Skulle vi ikke ræse sengen? Nej. Altså, jeg skal også have noget test, det der hoved der. Okay, Morten, det var Okay, go. Okay, jeg tror, jeg har fået til at snakke, altså. Hvad sker der for mand? Kom, nej, kom. Så er det bare ikke... Må jeg lige prøve at se? Må jeg lige prøve at se? Ej, hvor er det klamt. Morten, det der, det var ulækkert. Så gider jeg på.